Vi skal nemlig have det her indledt med nationalsangen, simpelthen. Der er et yndigt land, sunget live af Unghanekoret her i Universitetsparken i Aarhus C på denne smukke første fredag i maj. Sæt i gang. Suppleret af en stopfyldt universitetspark. Det kan simpelthen ikke gøres smukkere. Det var altså til ren kuldegys, det der. Det var sådan nogenlunde ligesom Rolf, når den første rytter i Paris-Roubaix kommer ind på cykelbanen. Ja, det er helt vildt. Altså, jeg føler jo nærmest, jeg er med i cykelløb. Det er det så bare ikke. Det er kapsejladsen. Men det giver kuldegys altid at høre den danske nationalsang med så mange mennesker samlet på en gang. Og glæder sig så meget til alt det, der skal ske nu, og det varer ikke så længe nu, før forløsningen kommer.